Og sådan kan man forberede sig på en situation, hvor ens hund vil reagere, hvis den bliver en lille smule usikker, eller i det hele taget har en hund, der har tendens til at reagere på ting med at gø. Så er det en rigtig god idé at forberede sig, have nogle godbidder klar, være klar til at reagere stille og roligt ved simpelthen bare at belønne med at høre en lyd og få en godbid. Og som I kunne se, så reagerer Holger tydeligst på ophørsvarslet, som har en anden tone. Der kunne I se, hvordan han begyndte at gø. Ja, måske kunne I ikke se det, men I kunne måske høre ham. Og det eneste jeg gør, det er, at jeg fortæller ham, at der er en godbid at få, i stedet for at stå og gø. Og så synes han ligesom, det var okay. Det er selvfølgelig vigtigt, at det er nogle rigtig lækre godbidder. Jeg havde nogle grisetryner med ude. Rigtig dejlige fedtede grisetryner. Som hunden synes er enormt lækre, så du rent faktisk kan få hundens opmærksomhed væk fra det, der nu foregår. Men det er altså sådan, vi kan gøre det til en behagelig oplevelse at høre sådan noget uvandt, som for eksempel en sirenevarsel, men det kan også være alt muligt andet. Du kan gøre præcis det samme, når skraldemanden kommer forbi. Bare vær klar til situationen, forhold dig roligt, og beløn din hund for at forholde sig roligt. Det var bare et lille tip herfra. Ha' det godt derude.